Hej, Stenbuk. Så blev det oktober måned. Sommeren den er slut, og nu sidder du her igen til at få nogle nye kort for den her måned. Jeg håber, du er spændt. Det er jeg i hvert fald. Inden vi går i gang, så vil jeg lige starte med at sige, at det her det er en generel læsning. Og ønsker du at få beskeder kun til dig, så vil det kræve en privat læsning. Så skal du lige klikke ned i hjørnet og sende mig en besked, og så finder vi ud af det. Jeg vil også sige, at er du nysgerrig på at se mine priser og hvad for nogle ydelser jeg tilbyder, så kig under fanen tjenester. Der står alt serveret til dig. Er der noget, du mangler, så skriv til mig, og så laver vi et oplæg, der matcher dig. Når det så er sagt, så vil jeg også lige sige, at jeg kommer til København den 27. oktober til Halloween tarot hygge. Så sidder du og er en skabstarotter derude og har lyst til at have en hyggelig eftermiddag sammen med mig og andre, der ligger tarotkort, så kig forbi på Frederiksberg nede ved Sana Olsens butik, fordi der skal vi rigtig hygge. Du må rigtig gerne tage noget kage med, fordi vi skal heller ikke glemme hyggen jo. Når det så er sagt, så synes jeg bare, vi skal komme i gang, for der sker jo rigtig meget her i oktober måned. Vi starter med fem bæger, og fem bæger handler altså om den her lidt depressive tilgang til tingene. Det lykkes ikke rigtig for dig. Du kan ikke rigtig se det positive. Der er masser at være glad og taknemmelig for. Du kan bare ikke rigtig mærke det. Vi har den festlige begivenhed, som finder sted lige bagved dig. Og der er altså to fulde bager, men du ser det ikke, fordi du har kun øje på det, som der ikke gik i orden, eller som ikke fungerede for dig. Så jeg har også lyst til at sige til dig, at du så skal være særlig opmærksom på, hvordan du tænker her i oktober måned, kære Stenbuk. Du får altså noget foræret. For nogen vil det omhandle kærlighed, hvor det simpelthen er prinsen på det mørke, brune kosteskaft. Og for andre, der er det simpelthen en forretningspartner, der kommer og tilbyder sig sit partnerskab. Vi har mønten. Mønten repræsenterer alt det, som den her mand han har tilbyder. Det behøver ikke at være en mand, fordi det er en generel læsning. Men han har i hvert fald... Han rækker alt det ud til dig, som han ejer og har. Og du kan altså stole på den her partner, uanset om det er en forretningspartner, eller om det er en livspartner, som der er tale om. Du står på en skillevej. Du står på en vej, hvor du skal til at adskille dig med det, du kender. Og det skaber altså lidt hjemmeved. Apropos hele den her måske lidt depressive tilgang, som du har til tingene her i starten af oktober. Det bliver bedre. Men du kigger dig lidt tilbage, til trods for, at du godt er klar over, nu er det altså på tide at komme ud af døren. Nu er det på tide at tage nogle forandringsskridt. Og hvad er det så for en vej, du vil gå? I øvrigt har vi efteråret her, og det passer jo meget godt på, at vi nu går ind i oktober måned, fordi det bliver sikkert en kold måned. Men apropos den her forretningspartner, eller den her kærlighedspartner, der er altså et give and take forhold i gang. Der er, hvad hedder det, det er ikke til at se, om det er manden herover der giver, eller om det er kvinden herover som tager imod. Det må ligesom være op til dig at vurdere, men der er i hvert fald en ligelig fordeling, der er balance i det her forhold, uanset om det er venskabeligt, om det er arbejdsmæssigt, eller om det er kærlighed, der er tale om. Der er virkelig frugter på træet. Vi har de syv mønter, og syv handler altid om at skal træffe et valg ud af mange valg. Og fordi det er mønter, så er det noget, der kan påvirke dit helbred. Det er noget, der kan påvirke din økonomi. Jeg har lyst til at sige til dig, selvom der er noget, der er særligt interessant, for læg mærke til, hvordan hun er sådan helt opslugt af særligt den mønt her, så har jeg lyst til at sige til dig, prøv lige at kigge på
på nogle af de andre muligheder rent jobmæssigt, fordi der kan sagtens være noget herover, som du slet ikke anede var noget for dig, fordi du har slet ikke øje på det. Og vi har, jeg ved ikke om du kan se det, men vi har alle bærene, der bare drysser ned fra det her træ, så, eller bær, det er vindruer, så der rigtig kan blive lavet noget hvidvin eller noget rødvin, så vi kan få noget hygge, apropos den her bog, der også ligger her. Så du skal altså være opmærksom på, at du har undersøgt tingene til bunds, inden du tager en beslutning, hvis det er sådan, du står i et jobskifte. Du er overordnet positiv, men som sagt, du har altså kun øjnene for én ting, så vær lige opmærksom på, at du ikke sætter dig låst, fordi det er ligesom om, du snyder dig selv ved ikke at kigge på de andre muligheder, som der nu er. Selv katten, prøv at se katten, hvordan den er interesseret i særligt den mønt, der er hernede. Og når vi har mønter, så, som sagt, så er det altså også en forbedring i helbredet. Og jeg fornemmer altså virkelig, at der er nogen, der skal vide derude, at dit helbred bliver bedre. Der er håb forude. Vi har altså de grønne farver. Vi har alle de grønne nuancer på kortet. Så ved, at dit helbred er altså på vej mod bedre tider. Og der gælder det arbejdsmæssige del altså ikke. Men I må altså endelig ikke glemme hyggen. Prøv lige at se. Vi har vin, og vi har bogen. Så selvom der skal tages nogle beslutninger omkring arbejdet og omkring finanserne, så husk hyggen. Det er, det er vigtigt med hyggen. Og så har vi The High Priestess, og The High Priestess handler om at stole på din intuition. Mærk efter, hvad føler du? Det er spåkonen, det er hende, der ligger tarotkort, det er mig, det er de dybeste jeg. Det er hele den her intuition, hvor det risler ned af nakken, eller den her mavefornemmelse, at noget bare føles rigtigt. Lyt nu til den, om det er positivt, det hvide lys herover, eller om det er negativt. Hvad gør det ved dig? Mærk nu efter. Det er nemmere for dig, når det er sådan, at du mærker efter i forhold til at tage den her beslutning, fordi det er ligesom om, du snyder dig selv, hvis ikke du ligesom lige tager et breakout og lige får mærket efter. Eventuelt skrive ned plusser og minuser. Hvad er fordele? Hvad er ulempe ved at sige ja til de her beslutninger, der skal tages? Ja, jeg bliver ved at køre rundt i det, men sådan er det. Sådan er det med mig. Så får man det råt for usøde. Det kan du lige så godt vente til. Så har vi sværdenes knægt, og sværdenes knægt handler altså om at smide alt, hvad man har i hænderne, for at gå efter det, man gerne vil. Og han er ikke bange for at skære igennem, så stol noget mere. Jamen, jeg kan ikke sige det nok gange. Stol noget mere på din intuition og skære igennem, fordi det vil virkelig føre dig langt i den her måned. Og så har vi de tre mønter. Tre mønter handler om kreativitet, så få gang i de kreative sider. Vi har månekortet, som også handler om at stole på din intuition, at hele den her proces, der sker i oktober måned, er med til at styrke dit jeg, og hele det her med at mærke efter, hvad er det egentlig, du føler. Og jo bedre du bliver til at mærke efter din intuition, og se, hvor stærk et menneske du er, jo nemmere bliver det at få skåret igennem, og få skåret det fra, sorteret det fra, som ikke fungerer for dig. Og så går du nemlig fra at være en page til at være en konge, som virkelig kan se the big picture. Og så har vi det sidste kort, som er The Judgment. Så ved, at der falder altså dom, der kommer en retfærdighed, eller der kommer, der bliver nogle, brikkerne falder på plads, skulle jeg til at sige. Jeg plejer at sige, hvis du er et puslespil, og du ligger i en kasse med 500 brikker, det er hele dit jeg, det er hele dit ego, det er hele det her kort. Og så kommer jeg og giver dig et ordentligt skub, og lige pludselig ligger du i 1000 brikker. Når hende her kommer frem,
så er du altså ved at samle dig selv. Du er ved at have styr på dig selv. Du er ved at have balance i tingene. Prøv at se, hvor glad hun er, og hvor, hvad hedder det, hvordan hun danser derudad, og hun er på, på vej fremad. Altså, vi ser hende fra, hvad hedder det, fra siden af, så vi kan se, du er på vej fremad. Ved, at du er på vej mod bedre tider. Nu skal jeg nok skynde mig at blive færdig, for jeg har allerede snakket i alt for lang tid. Det næste kort, du har fået, det er Divine Magic. Så ved, der sker magi omkring dig. Du skal være opmærksom på dine tanker. Watch your thoughts. Så virkelig være opmærksom på, hvad tænker du, både om dig selv og om andre. Vær opmærksom på de muligheder, som er på næsen af dig. Have faith. Tro på, at alt er muligt, også for dig. Positiv energi, jamen det giver jo næsten sig selv, at hvad hedder det, at du får det, som du tænker. Så tænker du positive tanker, så får du positivitet ind i dit liv, også selvom tingene de er svære. Og omgive dig med mennesker, med områder, med steder, som giver dig god energi, fordi det har du altså brug for. Ved, at du er stærk. Empowerment. Ved, du er stærk. Og du fortjener at sætte dig selv op på den her piedestat, fordi du er fantastisk menneske. Treasure Chest fortæller mig, at der kommer altså en uventet bonus her i oktober måned. Og bonus er altså ikke ens betydende med det penge, hvis du sidder derude og hungrer for penge. Det kan det godt være, men det kan lige så godt være en overraskelse rent følelsesmæssigt. Men der kommer i hvert fald en positiv overraskelse til dig. Complimentation time handler om, at du skal trække stikket og bruge noget tid på dig alene. Og simpelthen, altså, om det er at fylde badekarret, eller om det er at læse en bog med et glas vin ved siden af, eller en kop kaffe, eller te, eller hvad du drikker. Hvad hedder det? Og så er det altså på tide at komme videre, apropos, at du står på den her... Det her vejskifte, det betyder, at du ligesom smider din opfakning og kommer videre. Og det skaber altså lidt højvande, en masse følelser, der vælter ind over dig. Energy Field Adjustment handler om, at du befinder dig et sted i livet, hvor du skal være opmærksom på dine energier. Ligesom at det er vigtigt, at vi går i bad rent, at få vasket gamle hudceller af, den her velværdsfølelse, når vi har taget et dejligt langt brusebad, så er det altså også vigtigt at rense vores sjæl. Og når jeg siger det, så handler det igen om det her med at omgive dig selv med positive energier, med positive tanker, med positive mennesker. Fordi det vil altså styrke dig i de her partnerskaber, som du kommer til at møde her i oktober måned. Sisterhood fortæller bare endnu en gang omkring det netværk, som virkelig støtter op omkring dig. De her kvindelige figurer, som er i dit liv, som virkelig hjælper dig. Og så husk at være til stede i nuet. Og til sidst, der har vi Soul Cage, som simpelthen handler om, at du skal redde dig selv. Du skal redde dig selv for ikke at falde ned i det her dyb. Du skal redde dig selv for de her tanker. Den måde, du gør det på, det er simpelthen ved at lave et sporskifte, ligesom DSB. Jeg har selvfølgelig også trukket en krystal til dig, og du har fået jade, velvære, bedring af helbred og velvære er til stede. Hvad sagde jeg? Og så har du fået en smaragd. Ceremonier og fejring. Det er tid med vigtige livsovergange, såsom bryllupper, fødselsdage, dimensioner og årsdage. Så måske du skal til bryllup, måske du selv skal giftes, eller til en dimension. Det er i hvert fald spændende. Det var, hvad jeg havde til dig i den her omgang, kære Stenbuk. Puh, det var da så, man blev helt svimmel af alle de fantastiske ting, der skal ske for dig her i oktober måned. Tak fordi du følger med. Tak fordi du liker, deler og kommenterer min opslag. Det gør mig så glad. Smid en kommentar, hvis du har lyst.
Og ellers så ses vi i november måned til endnu en læsning.